Vores udfordring var, at vi havde modtog mange fakturer, som ikke blev betalt til tiden. Det skyldtes blandt andet, at der ikke var fuldstændig kontrol over, hvor fakturerne var henne. De lå rundt omkring i virksomheden, men vi havde ikke fuldstændig styr over dem. Så at få styr på det flow, der er i forbindelse med modtagelse og betaling af en faktura, det var et problem. Vi modtager fakturer fra vores leverandører på forskellige vis. Det kan være elektronisk, eller det kan være på papir, så vi selv scanner det ind. Når de er scannet ind, bliver de sendt over til Iris Technology, hvis funktionalitet gør, at den kan identificere de enkelte nødvendige oplysninger på fakturaen. Den bliver så eksporteret videre til SAP, som så sender den ud til viderebehandling i systemet. Og hele tiden er der kontrol over, hvor dokumentet er, og hvem der har ansvar for dokumentet på det pågældende tidspunkt. For kreditorbureauet har den integrerede løsning mellem Iris og VMD's Xflow betydet, at man har effektiviseret nogle arbejdsprocesser og har smidiggjort den måde, man behandler fakturerne på. Vores kreditorbureau har ved hjælp af VMD Xflow-løsningen den fordel, at de ikke mere skal bruge tid på at oprede, hvor fakturerne befinder sig i systemet. Det vil sige, at de har fået frigivet en masse tid, som de kan bruge på andre produktive opgaver, f.eks. kompetenceudvikling. Den højere datakvalitet betyder igen, at vi ikke bruger så meget tid på opfølgning på den enkelte faktura, og det ikke betyder så igen, at vi ikke bruger så meget tid på at tage fat i vores leverandører for at få afklaret de problemer, der er opstået i forbindelse med betalingen af fakturen i vores system.